Hvordan fik vi lige en tier 8 over for en tier 10 med? 10, 8. Okay, så er det dig, Peter. Der gør forskellen der. Nej, nej, nej. Det er fordi, at du er tier 10'eren over for tier 8 ved dem. Det gør jeg heller ikke. Jeg er da bare glad. Ja, det er det. Lad os se. Ja. Midwayne ved nok, hvad han laver. Desværre. Der er ikke nogen BD her med. What the fuck er det her? Det er fordi, at der er en carrier, der har siddet og ventet rigtig længe på, at, at de har dukket op i køen. Jamen, du sætter da bare din strike, fordi på vores side, så skal jeg nok rydde, hvad der kommer. Det tænker jeg lidt. Men der er ikke, tager der vi med og en. Der er ikke nogen del der med. Så alt cap, hvad der skal foregå, det er... Yeah. Ja. Ja, Peter, han kan sådan set bare lægge sig ind på... på hjørnet af øen her. Ja, det er rigtigt. Så kan han sådan set lægge og styre spillet derfra. Ja, og det er fint, hvis, altså, jeg ved godt, det virker passivt, men hvis du bliver liggende der, så er du en kæmpe hemsko for, for deres midway. Der er jo ikke engang nogen af deres skib, der er heavy. Jo, det er Moinen. Ja, det er Moinen, det er også den eneste, men alle de andre burde du kunne komme til. Præcis. Det kan selvfølgelig gøre det nemmere for dig at komme til dem. Yeah. Du skal ikke høre noget for, at vi vil gøre det nemmere i hvert fald. Men jeg tror, de gør det samme som os. De holder sammen. God fest. Hvad vil du helst have ud først? Kurfyrsten eller Richelieu? Kurfyrsten er det største måde. Mester har mere syn der. Jeg tager rigtig lige. Der røg 13 af hans AA, og det er lidt, at du striker. Ja, ja, det er fordi, der kommer en hvad hedder det, en fighter efter. Wow. Hvorfor fuck? Ah. Min cursor er blevet fucked igen. Det er bare en firkant. Ja, jeg tror, derfor... tænkte, at det sker. Ja, det må du nok sige. Nå, men den kan stadigvæk fungere, åbenbart. Gud, det er den faktisk, hvordan er det uans pelvede. Ja, det er han. Nå, fire. Hvis I kan få den der møgne ud, han er... Det er umuligt herfra, hvor jeg ligger. Jeg kan måske få jeg kan få slag ind på Blodfusen. Det er det bedste, jeg kan tilbyde lige pt. Mm-hmm. Hvorfor er de sidste af deres spillere henne? Nej, ah, det skal vi ikke ind ad. Radar burde ikke være så vigtigt. Jeg må tage på vej. Hvor mange vi har set. Der synes jeg, at jeg er blevet væk.
Det er bare bestemt for det. Rachelon, han burde have brugt en repair, så... Okay. Jeg fik en fire mere på ham. Nå, han nu har en damage gunnet. Kommer op til Richelon, han er alene. Han brænder. Ah, han vender rundt igen. Det er det mest logiske svar på alting i det her spil. Vi er en dum. Ram? Ram? Hvem? Der er ikke Ram, Yamato. Det er det, du har bare lige under den første kanon. In Des Moines? Ja, så han kommer tæt nok på, så kan han godt gøre det. Kan det? Nå. American Super Heavy. True, true. Du fik high caliber. Ja, ja. Hvor lang tid tog det? Lige start. Go, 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 go. Ah, det er smukt. Madness. Madness. Jamen, den har det der punkt, og det skal man bare lige kende, så kan man slagte den hjemme til hver tid. Jeg bliver striket. Ja, jeg ser det, jeg ser det. Jeg tror at godt nok, det er Gascon, der ryger. Run. Run, Forrest! Run! Ja, det er da også det, Gascon. Den dæmon der, han er bare et problem for mig. Han ligger godt lige nu i forhold til det at beskytte deres hold. Jamen han er jo faktisk også mere eller mindre overtaget Peters plads. Ja, vi har han faktisk. Men deres venner gade lige kunne ind og se om jeg kan presse ham, ikke? Hvis du kan. Spare som fighters for out my ass. Hvorfor, jamen Alvin? Christ, han hørte, han har i hvert fald ikke det kan også godt få pulsen ind i omvendt. Ja, det kan også på den afstand. Det kan den godt. Ja, men nu jeg striker bare på det. Det er ham eller carrieren? Nej, jeg tager kun to på ham. He dead. He much dead, yes.
Jeg havde egentlig ikke glemt, hvor sjovt det kom, når den egentlig er spillet. Jamen det er jo også, at jeg havde sit bræs, fordi jeg ikke kunne være i. Jeg vil bare holde ham spottet nu. Så kan vi jo spamme ham lidt med noget HE. Han sætter langsomt, gør han ikke? Nej, det ser ikke sådan ud på overview i hvert fald. Nej. Nej, det gør han heller ikke. Kan jeg bare please talk? Tror du så, det er så midt, hvor jeg er glad for, at han har siddet så lang tid i kø nu? Ja, det tænker jeg lidt, han ikke er. Unser team har de führung übernommen. Men han har da ikke tåret ved nogen. Wow, hvorfor kigger jeg lige dernede nå? Jo, han skal jo 4,5 hans torpedo af 4. Ah, come on, hans fighters, de æder mine. Tak, tak. Kan du fokusere fighters? Nej, det kan jeg ikke. Peter. Nå, Peter. Okay. Jeg fik dækket. Nej. 15. Peter, jeg går højere om den ø, han gemmer sig ved. Ja, I har 49 point. Ja, 40 point. Det kan være en af os på skud på et tidspunkt. Ja, men jeg skal nok prøve at spotte ham igen. Jeg vil bare ikke så gerne tæt på hans fighters. Hvem var lige der? Yay! Jeg kan også søge dig i et skud. Vi vinder nu. Ja, det var ret overlig, det. Vi havde faktisk to i Jeff Irons, der også af. Men altså... 500 også... fly, wow! Det har jeg ikke engang lagt mærke til. Okay. Jo, Jeff Irons har faktisk lavet lidt. Vores Yamato, han er bare du. Ja. Yeah. Ja, det er også fordi... Cute. Congratulations! You have discovered Brock. Special. Ja, jamen, cool, så